Det her, det er en hjort. Hjorte, de er mega seje. De kan bide sig selv i numsen. Dejlig hale. Udover en numse har den også et gevir. Den bruger det ikke til noget lige nu, men om foråret, så skubber den til de andre hanhjorte, hvis den altså synes, de kommer for tæt på hjortedamerne. Kan du egentlig bide dig selv i numsen? Nej, det tænkte jeg nok. Det kan jeg heller ikke. Det her, det er også en hjort. Den kan bide sig selv i ryggen. Hjortebørnene har ikke fået gevir endnu. Det får de først, når de bliver voksne. Hvis altså de er hanner. Det er lidt ligesom, at du også først får skæg, når du bliver voksen. Hvis du altså er en dreng. Hvis du er en pige, så gør du nok ikke. Forhåbentlig. Her er en anden hanhjort med et stort, flot gevir. Hunhjortene hedder hinner, hvis det skal være helt rigtigt. Det der, det ligner da ikke en hjort. Det ligner mere en robot, faktisk. Hey, du der. Hvem er du? Hvad laver du her? Vær hilset, usynlige stemme. Mit navn er Dimsen. Hej med dig, Dims. Du bliver altså... Jeg hedder ikke Dims. Jeg hedder Dimsen. Okay, men du bliver altså nødt til at smutte alligevel. Du skygger for hjorten. Jamen, jeg vil gerne være med. Hjortene er mega seje. Ja, det må altså blive en anden gang. Har du ikke en science fiction film eller noget, du kan være med i? Du skal i hvert fald smutte nu. For pokker. Nå, så forstyrrer han ikke mere. Nu skal vi se på et hjortekid. Et hjortekid er det samme som et hjortebarn. Det er sådan, at hjortebørn, dem kalder man for kid. Kan du høre, den kalder på sin mor og sin far og sin lille søster? Nu gjorde den det igen. Det er fordi, den savner sin familie. Den vil ud og finde dem. Har du nogle gange prøvet at savne mor og far? Så ved du, hvor dejligt det er, når man finder dem igen. Se, der er mor og far og lille søster. For Dimsen. Jeg kan godt se det dig, selvom du har gevir på. Nej. Jo, jeg kan så. Jeg er en hjort. Gå nu væk og lad mig fortælle i fred. Du er dum. Altså, den Dimsen. Nå, det her, det er hjortenes hus. Nu igen. Jeg er en hjort. Du lyder ellers mere som en ko. Øf. Og det er en gris, det der. Vov. Og det var en hund. Du kan da i det mindste prøve at lyde som en hjort. Hjort. Hvis det der, det var en hjort, så er jeg en gammel bussemand. Men du må gerne være med. Du virker egentlig meget sød. Kom, så går vi ned og kigger på nogle fugle. De er nemlig også mega seje. Ja, du er ikke nogen gammel bussemand. Du er en sød stemme. Tak. Du er også sød, Dimsen. Kan du se, der er is på vandet? Men ikke over det hele. Der er også plads til, at fuglene kan svømme. Det der, det er måger. De flyver rundt i luften. Og de sorte, det er krager. Og her er der nogle ænder. Dem med de grønne hoveder, det er hannerne. Og hannerne, dem kalder man for andrikker. Se, der er en hund. Hun har ikke noget grønt hoved. Annemor og Annefar går rundt på bladene. De er visne, fordi det er vinter. Ej, Dimsen. Bøvser du bare helt vildt, eller hvad? Undskyld. Dutten kom brus i min morgenolie. Dutten? Hvem er Dutten? Dutten er min bedste ven. Vi leder efter Dingenoten. Dingenoten? Hvordan ser han ud? Det ved jeg ikke. Jeg vil op til de søde fugle.
Okay, de gad godt nok ikke at snakke med dimsen. Se, nu flyver alle fuglene væk. De skal ud og fange fisk, for det er nemlig måger, og måger, de lever af fisk. Så nu tager vi hen og ser et væltet træ. Det her træ, det er væltet, fordi det har blæst helt vildt. Kan du se, hvor stort det er? Det har godt nok blæst meget. Og nu er det ved at blive savet i stykker. Det gør skovfoden med en motorsav. Den lyder sådan her. Det her, det er træets rødder. Prøv at se, nogle af dem, de er rigtig, rigtig tykke. Og så er der nogle andre, de er bare bitte små. Det er sjovt, at sådan nogle små rødder kan holde sådan et kæmpe stort træ. Men det kunne de så egentlig heller ikke. De rødder er lige så tynde som mit gevir. De er meget tynde. Her kan man se, hvor gammelt træet er. For hver ring, der er inde i træet, har det levet 1 år. Se, der er en hjort, der spiser. Og vi udnævner hermed dimsen til fyrsten af Fims. Hvad er dimsen? Den der prut der, den lugter ikke ligefrem af roser og violer. Undskyld, jeg fik for meget chili og nitro i min kebot i går. Nå, men det er da altid noget af hjortene, de kun får halm. Ellers ville der sikkert gå ild i hele skoven på et tidspunkt. Prøv at se den her. Den spiser inde i hjortenes hus. Og den her, den ligger også inde i huset. Kan du se, den ligger og tykker. Det ser hyggeligt ud. Sådan lige så stille og roligt. Hvis man kommer helt tæt på, så kan man se, hvordan munden den arbejder og arbejder. Nu holdt den op. Prøv at se nogle flotte øjne, den har. Den ligger og kigger. Og den her hjort, den har fundet en gulerod, der ligger på jorden. Hjorte, de kan godt lide gulerødder. Jeg spiser ikke gulerødder. Jeg spiser lakrids. Jo, men du er jo også en robot. Altså hjorte, de vil hellere have gulerødder. Det er ligesom børn. Børn vil også meget hellere have gulerødder, end de vil have lakrids. Det passer ikke. Du tager fejl. Børn vil hellere have lakrids. Du forstår ingenting. Nu tager jeg hjem til Dutten. Vi skal lede efter Dingenoden. Hov, vent. Jeg skal lige spørge dig om noget. Er det her Dingenoden? Nej, det er bare en gris. Okay. Jeg skal nok sige til, hvis jeg finder den. Nu kommer Dutten og henter mig. Farvel, usynlige stemme. Farvel, dimsen. Det var hyggeligt at møde dig. Vi ses nok en anden gang. Kom godt hjem. Det var historien om dimsen og Dutten og hjortene. Nu vil jeg også hjem. Men vi ses en anden gang. Kan du have det godt så længe. Hej hej.